I 1909 ankom et skib til København. Ombord var den amerikanske opdagelsesrejsende Dr. Cook. Han havde været på Nordpolen, påstod han. En ung journalist kom med på denne reportagefilm. Det var Carl Th. Dreyer, 20 år gammel. ...55 år senere, i december 1964, var der premiere i Paris på Gertrud, Dreyers seneste film. Oh oui. En tout cas, je connais vos films. Madame Dreyer, c'est ma femme. Alors nous allons avoir une première mondiale à Paris d'un film danois de M. Dreyer. Mais je crois que nous dînons ensemble d'ailleurs mercredi soir. C'est ça. Et la projection du film est quand? Parce que la seule chose qu'on nous a pas dit, c'est vendredi. C'est un homme absolument merveilleux. Je l'observais pendant qu'il parlait au public. Il a cette profonde timidité des vrais artistes. Et je sais que c'est un cinéaste danois, mais pour moi, c'est essentiellement un grand cinéaste international. Madame Karina. La carrière de M. Dreyer a été extrêmement difficile puisqu'il lui est arrivé d'être chômeur pendant une dizaine d'années, je crois même 13 ans, entre par exemple Vampire et Dies Irae. Et c'est un homme qui a eu raison de s'en tenir à son idée initiale et l'a poussé jusqu'au bout. Il n'a pas fait un très grand nombre de films, mais ils ont, chacun d'eux a une très grande importance dans l'histoire du cinéma. Un dîner avec les metteurs en scène. Tu viens? Peut-être, oui. Soyez tranquille, on ne vous demandera pas de faire un discours d'arrogance. le monde de Dreyer, c'est que c'est un monde spirituel. C'est que l'amour le régit. C'est que à travers le drame qui se passe évidemment sur l'écran, on devine un autre drame qui se passe derrière l'écran, qui est le monde du bien et du mal, le monde de la grâce et le monde de la tolérance. Gertrud var Dreyers 13. film. Den blev optaget i løbet af sommeren 1964 i København. Vi, der elsker arbejdet i atelieret, vi ser på hinanden som ligemænd, og vi snakker om tingene frem og tilbage, indtil hver ting er på sin rette plads. Jeg betragter det som min opgave at være med i det hele, eller i hvert fald i det mest mulige af det. Der er to ting, der spiller en meget stor rolle for mig. Det ene er manuskriptet, og det andet er rollebesætning. Og det er i virkeligheden de to støtter, der bærer hele filmen. Dreyer har altid arbejdet meget bevidst med stilen i sin film. Allerede i min første film, Præsidenten,
stræbte jeg hen imod en forenkling. Og det var især af dekorationerne. Jeg havde dengang den teori, at når man trådte ind i en mands stue, så kunne man alene ved at se sig om i stuen, danne sig et indtryk af hans personlighed og hans væsen. Og derfor blev præsidentens stue, dem blev bygget op af rolige vægge og få møbler, og på væggene få billeder i den slags sorte rammer, som var meget almindelige i ældre tid. Ved indretningen af disse interiørs ved jeg, at jeg var inspireret af Wilhelm Hammershøi, hvis specialitet det var at male tomme stuer med meget smukke billeder. Jeg stod fast på, at gamle roller skulle spilles af gamle skuespillere med eget hår og eget skæg. Stilen kom frem af sig selv, da vi jo arbejdede i gamle huse fra det 17. og 18. århundrede. Vi opnåede, at vi havde lofterne med i billederne. Det var ret ualmindeligt dengang. I dekorationer, der er bygget op i atelier, der er jo sjældent lofter. Og så var det der, når vi så ud igennem vinduerne, så vi landskabet udenfor. Så det gav et for den tid i hvert fald ualmindeligt ægthedspræg i filmen. I Berlin, eller uden for Berlin, skulle vi bygge op et lille stykke Rusland. Og det lykkedes over al forventning, fordi jeg var så heldig at finde nogle flygtninge. De kom jo lige fra revolutionen i Rusland, og fra dem fik jeg flere hundrede amatørfotografier, der var med til stor hjælp. Og så havde jeg også det held at finde 2 russiske kunstnere, en billedhugger og en maler, der endnu kom med rædslen i kroppen og hjalp mig i en ganske usædvanlig grad. Det lykkedes virkelig at skabe et helt ægte miljø, og altså også en helt ægte stil. Herman Bangs bog var inde et billede af en tidsperiode, da det var på mode at have prædikestoler, løbefonder og røgelseskar og mere af den slags i hjemmene som antikviteter. Det var en forloren tid, og derfor var filmen også i en forloren stil. Og i virkeligheden er det måske første gang, at der er blevet ganske bevidst arbejdet med en stil. Og derfor endte vi med at finde en stil, der
helt igennem var uægte. I et af de biblioteker, vi hjemsøgte, der havde vi fundet et håndskrift forsynet med små akvareller. Det var et håndskrift fra, tror jeg nok, fra det 15. århundrede, det vil sige fra Jeanne d'Arcs egen tid. Og det karakteristiske ved disse akvareller, det var, at husene i baggrunden var små og stiliserede, mens personerne stod helt fremme i forgrunden og var, om jeg så må sige, af normal størrelse og realistiske. Det var denne stil, vi kopierede, navnlig i udebillederne. Vi malede indendørs dekorationerne hvide, dels for stiliseringens skyld, men også fordi skuespillerne på de hvide baggrunde, deres ansigter kom meget bedre frem og vagte tilskuernes opmærksomhed. Netop på grund af de hvide vægge og hvide mure, som jo ikke tiltrak sig opmærksomhed. Manuskriptet var næsten direkte bygget over retsprotokollen, som er fra processen mod Jeanne d'Arc. Og i denne retsprotokol, der stod replik mod replik, næsten som i en kamp på gårde. Og dette ville sige, oversat til film, at til hver replik svarede der et nærbillede. Og da replikkerne faldt lynsnart over på hinanden, så blev det til en uafbrudt række af nærbilleder med tilhørende replikker. Det var efter min mening den eneste måde, man kunne give tilskuerne et indtryk af, hvad der var foregået under den proces. Tilskuerne blev delagtige i den perfide og ondsindede måde, forhøret over Jeanne d'Arc blev ledet på af dommerne og anklagerne. Vi havde planlagt en lidt tung, sort-hvid stil. Men på grund af 2 tilfældigheder blev vi opmærksom på en endnu bedre stil og skiftede naturligvis hurtigt om til den nye stil. Vi havde på den første arbejdsdag om aftenen, der så vi dagens prøver igennem, og vi standsede ved en scene, der gjorde indtryk af næsten at være lavet i tåge. Den var helt gråhvid.
Og det forekommer sig, at det måske var løsningen, og det viste sig at være det. I hvert fald for endebilledernes vedkommende. Jorge! Manuskriptet sluttede egentlig med, at landsbydoktoren, vampyrens hjælper, at han skulle flygte ud, bort fra beboede steder og ud i en mose, og skulle falde i et af de mange mosehuller, der var fyldt med vand, og han skulle ikke kunne gøre sig fri, og ikke ved egen hjælp og ved egen kraft, og skulle altså til sidst omkomme. En dag tog vi ud for at finde en mose, der var egnet til formålet, og vi kørte omkring og så på forskellige moser. Så opdagede vi et hus, der lå ved vejen, og som havde nogle mærkelige hvide skygger på facaderne omkring vinduer og døre, som om der inde i huset rasede en hvid ild, der sendte hvide flammer ud, hvor vi gennem sprækker og åbninger. Det var mere end hvad vi kunne stå for. Vi måtte ind og undersøge, hvordan det var med denne hvide ild. Og vi stod af og gik ind i huset, og derinde der så vi et par mørke silhuetter, eller et par mørke skygger, eller skikkelser, der vandrede rundt om en kværn. Og de malede gipsklumper til gipsstøv, og hele luften var fyldt af støvpartikler. Og da vi havde set det, så vidste vi, hvordan vores stil skulle være, nemlig sorte silhuetter, silhuetagtige figurer og mod hvide baggrunde. Og det blev til, at vi skulle tænke os slutningen af handlingen i en mølles hvide rum, og vi vidste nu også, hvordan doktoren skulle dø. Han skulle omkomme og blive kvalt af neddrysende, evigt rindende melstøv.
når filmens epoke falder sammen med Rembrandts epoke, og kendetegnet for dem begge er hvidkalkede mure og tunge egetræsmøbler og lys fra taglys og olielamper. Og når så ydermere kostymerne er i begge tilfælde de samme lange, sorte dragter med store, hvide kraver og hvide manchetter, så kan den ene stil jo ikke undgå at komme til at ligne den anden. Men om en efterligning var der ikke tale. Jeg begyndte med køreoptagelser der, fordi som en afveksling med den noget tungere stil. Og køreoptagelserne, de skaber jo et liv. Og formålet med dem, det var nu først og fremmest dette at kunne følge skuespillerne og deres indbyrdes spil. Også i nærbilleder, når de var i bevægelse og bevægelse fra det ene sted til det andet. Men det betingede, at billedkompositionen, der måtte anvende større omhu på billedkompositionen, fordi den jo skiftede uophørligt fra sekund til sekund, og skulle gerne beholde sin stilvirkning. Fungerer så den gamle? Vil du så tilstå? Endelig. Slip hende så ned. Hvorefter hun tilsagte at gå til bekendelse. I ordet, der begyndte jeg på en temmelig indgribende forenkling. Der tolereredes næsten ikke ting, som ikke havde direkte berøring med handlingen. I gamle borgens store stue, der fandtes egentlig kun det store billede af Grundtvig. Så var der et barometer og et standur. Der var et stort køkken, også det ville jeg gerne forenkle, og det lykkedes mig på den måde, at man jo ikke kan forenkle eller stilisere virkeligheden uden at kende virkeligheden. Så bad jeg den dame, der forestod kantinen, om at møblere dette køkken, som om det var hendes eget, og således at hun selv ville føle sig tilpas i det. Og hun kom slæbende på masser af ting, der hører hjemme i et køkken, og tallerkener og krukker og alt muligt, og det blev stillet op efter hendes ønske. Og da hun var færdig, så tog fotograf Benson og jeg fat på at udrydde alle tingene. Vi fjernede dem et stykke på stykke, og til sidst var der kun en 4-5 ting tilbage. Men alligevel i denne forenklede form, der stod køkkenet meget klarere som begreb end med alle de mange ting. Karen, gå ud og giv hønsene det der. I kommer til at hjælpe mig. Med hvad? Jo, Anne og mig, vi tænker på... Anders, du har da ikke gået hen og forelsket dig i skrædderens Anne. Jo. Er det noget galt i det? Hvad med? Nej, men det var nu da ellers den værste, du kunne finde. Den værste? Ja, jeg mener ikke, der er noget vej med hende. Hun er skam en sød pige. Jamen, hvad da? Ja, hvad tror du, far vil sige?
Med Gertrud forsøgte jeg lige fra begyndelsen og en forenklingsproces, navnlig med hensyn til dialogen, for at finde frem til den knappest mulige form. Og så lagde jeg også nogen vægt på figurerne, nemlig at få frem det statuariske, og derigennem foretage en tilnærmelse til tragediestilen. Farvel, Axel. Tak for besøget. Tak for din bog. Farvel, Gertrud.